I dag der har vi Thomas Pasval på besøg, og han har lavet mad til mig masser af gange. Og du har forberedt nogle forårsting. Der er jo asparges i øjeblikket, der er torsk. Er altid godt. Nye løg, noget lime, noget smør. Jamen, jeg tænker, at det kan blive en succes faktisk. Jamen, hvis du sætter vand over, så begynder jeg lige at skrælle aspargesne. Det er jo egentlig det, man kan sige, betaler allermest for. Det er jo egentlig hovedet af aspargesen der. Hvad vil du have den på 100 eller 103, eller skal den simre, eller vil du have den ned på 95? Eller? Ned på 95, altså måske lige få den op, og så kan vi sætte den ned, når den lige har været oppe. Og man siger, det går jo sådan rimelig pænt hurtigt med det der. Det er dejligt. Jamen, det er jo det, når man starter det på P, og så stopper den selv. Det er sådan ligesom cruise control på bilen. Hvad er så din erfaring, når jeg nu gerne bagefter her vil have dem stegt? Omkring 160, der får man den der karamelliserede gyldne smag, og 175 kan man gå op til. Så det er jo lidt afhængigt af, hvor mørkt du vil have aspargesne, kan man sige. Ja. Under 150, der smelter smør stort set bare. Der smelter det bare, ja. Og det er jo det, man ikke vil. Man vil ikke bare have, den skal koges i smør, fordi nu har vi jo egentlig fortilberedt den. Ja. Jeg har fjernet den hårdheden på aspargesen, men nu vil vi egentlig bare gerne have den, sådan skal blive gylden, kan man sige, ikke også? Det, der er sjovt, det er, at når man har vendt sig til det, så virker det som, man forventer et komfur opfører sig. Men som det jo ikke gør, men som man via sin erfaring får det til at opføre sig. Ja. Det er derfor, man skal bruge stove. Det vil sige, det vil også bevise over for mig, at det er også en fantastisk temperatur også at stege fisk på, for eksempel. Ja. Det virker faktisk ret fint, det her med de her 95 grader. Det kan jeg godt se, fordi man kan jo mærke, at tingene bliver tilberedt. Og man har et meget større vindue, hvor de ikke er overtilberedt. Ja. Når lige om lidt, så er det bruset af, og så står det bare og passer sig selv. Og der kan det godt stå i 10 minutter uden at brænde på. Og der holder du simpelthen bare temperaturen på det. Det er jo helt vildt fantastisk. Jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede måske bare lige for at se effekten af, og med et stykke fisk først. Kan vi prøve at gøre det? Ja. Og jeg synes jo, det her virker jo rimelig behageligt for mig på den her måde, hvordan den bare står og steger på den her måde. Fordi hvis man, som jeg godt kan lide, det er jo ikke, at når jeg arbejder med fisk, at den er stik på alle leder og kanter. Den ensartede flage på den ene side, og så fornemmer man det her ned igennem fisk, når man smager på den. Ja, det der slog mig først, det var det der med, at den der ro, der er, at man... Nu står det så, hvad skal jeg lave? Ja. Så kan jeg lave en salat. Ja, det er jo det, så er man jo i gang med alle de andre ting. Ja. Og så skal man ikke stå og pille med plastik og sådan noget med sous vide. Det synes jeg er dejligt. Ja, jeg synes, det er rigtig fint. Jeg smider lige de her nye løg. Jeg vil også bare lige have at den der råhed, den bare lige bliver fjernet på dem. Ja. Det skal ikke have lige så lang tid som aspargesne. Jeg kan se æggehvidestøj, jeg kan se stegning af der, som jeg gerne vil have det. Jeg trækker fisken op, og så vender jeg den om. Fuldstændig ensartet igen. Ja. Jeg er meget imponeret. Det er godt. Vi er også glade for vores grej. Og du kan se igen, den er lige som jeg gerne vil have det. Ja. Fisken, den trækker fuldstændig op igennem, og den er stegt på... Ja, det er der noget... Det er lige som... Torsken, den begynder at skille i lamellerne, ikke også? Ja. Det ser godt ud. Det var resultatet i hvert fald, og noget for øjet, og noget for smagen, men også noget med noget smør. Ja, der er ikke noget af det, jeg ikke kan lide. Øjne, det har jeg faktisk ikke smagt. Forrygende. Nogle gange er man lov til at være heldig. Eller hvad skal vi bare sige? Kontinuitet. Det er det, der virker. Ja. Virkelig dejligt. Fedt. Det var jeg glad for, du dejligt. Du viste. Tak skal du have. Gør jeg gerne.